I ældre bygninger bruges messing ofte til beslag og er især kendt for navneskilte, dørgreb og brevsprækker. Beslagene er skabt af en metalstøber og en gørtler. Messing er det mest anvendte materiale, og det er en legering, der består af 62% kobber og 38% zink. Gørtlerens opgaver er meget forskellige. Det kan være reparation af lysekroner, messinglysestager eller opgaver med at genskabe forskellige bygningsbeslag. Hvis gørtleren skal genskabe et beslag magen til det oprindelige, er det ofte nødvendigt at få metalstøberen til at lave en form, så han kan støbe de enkelte dele til beslaget. Her hos metalstøberen følger vi en typisk proces med opbygning af en form og støbning af et dørgreb. Det, jeg skal støbe, det er et langskilt til dør. Og der er grebet med os. Og et toiletskilt. Så skal jeg til at lave mit indløbssystem, så er jeg sikker på, at metallet det løber den rigtige vej. Når metallet det løber hen, så skal det løbe ind i den form, jeg laver, så hurtigt som muligt, så længe metallet det er varmt. Så skal jeg have noget sand. Og så skal det bare godt med sand i formen. Så kan vi se, om resultatet er båret frugt. Så er det vigtigt at få fundet alle detaljerne i langskiltet, så vi er sikre på, at vi får det hele med. Vi har overpanden på. Så skal vi til at fjerne modellerne og se, om vi har fået nogle fine aftryk. Det bliver fint. Den her den bruger jeg så til at lave nedløb med. Sådan til metal, det kan komme ned med så stor kraft som muligt og så meget metal i som muligt i de store rør her. Og skal vi lige have fjernet alt det løse. Det er også derfor, at sandet det skal stampes så hårdt, fordi så kan man tage det op og arbejde med at lave de indløbssystem, som der passer til det enkelte emne. Så har vi en overpart her, underparten derhen, og så lukker vi de to kasser, således at vi kan hælde metallet i. Så skal vi have en trykplade på, og hvis jeg ikke har den her trykplade ovenpå, jamen så vil metallet bare skyde op af sandet. Og så er mit råmateriale, messingbar, som vi smelter. Messing, som jeg støber her, det har en smeltetemperatur på 900 grader, og jeg støber gerne ud ved de 1100 grader. Den blå farve betyder, at det er varmt, at det har en rette temperatur, men det er fordi, den er meget tykkere. Metallet, messingen, er kommet helt ud til kanten, og den er ikke løbet koldt, så den er rigtig god. Det er fint. Hos gørtleren bliver beslagene bearbejdet, poleret og gjort helt færdige. Nu har jeg så fået tingene fra metalstøberiet, og det skal så slibes indløb af.
Så skal jeg lige have drejet grebet ud til firkanthul. Og lige sådan med bøsningen skal bores ud, så grebet det kan passe nedover. Så starter jeg lige med at bore for. Det var grebet, så er det klar til bøsningen, der skal lodes i. Så skal der lodes sådan en firkantbøsning på til firkantpinden, som går i låskassen. Og den bliver lodet på med sølv. Så. Nu har jeg spændt grebet op igen. Klar til at lige at dreje lodningen af. Så er grebet blevet drejet. Nu skal jeg så have slævet langskiltene på forsiden med korn 320, så de er klar til polering. Nu har jeg jo så finslevet dem, og så skal vi så lige have detaljeret kanten rundt her. Så har jeg filet det færdigt heroppe, så er der lige lidt med bogstaverne, der er blevet slevet lidt væk. Det har været lidt tyndt, så det ciselerer vi lige op også. Alt afhængig af, hvad man skal polere, så starter man med en lidt grov skive, og slutter af med en lidt blødere skive, og til sidst en fin polering. Og til det der har man en slibevoks, en meget, meget grov en med slibemiddel i, og en mellemslibevoks også med lidt slibemiddel i. Så har man sådan en fin poleringsvoks, og simpelthen en afslutningsvoks, som gør, at det glimter og bliver helt blankt. Så nu er jeg klar til finpoleringen, og det foregår på sådan en dejlig blød børste, der kører langsomt. Nu er poleringen så næsten slut. Der er lige en sidste fin pudsning med hånden med lidt kridtpulver, som lige tager den sidste voks og sidste fedt, der lige er på grebet. Og hvis det nu er en gammel ejendom, som de nye genskabte skilte skal sidde i, så kan man også patinere dem. Så kan de få samme farve som de gamle. Messingbeslag findes i næsten alle gamle byejendomme. Det kan være som dørskilte eller andre fine, detaljerede beslag. De kan enten stå ubehandlet og anløbet, og det giver dem deres patina, eller de kan som her pudses jævnligt, så de står fine og blanke. Det er vigtigt, at der også fremover kan fremstilles beslag og greb magen til de gamle originale. Metalstøber og gørtlerfaget er med til, at de særlige bygningsværdier og særpræg kan holdes i hævd, så vores bygningsarv og kultur kan bestå langt ud i fremtiden.